Vi har om dansk og EU-lovgivning på området. Og i vores screencast er vi kommet ind på følgende: dansk og EU-lovgivning for pesticider, hormonforstyrrende stoffer og tungmetaller. Først har vi om pesticider. Forbud mod giftstofferne. Positivlisten fra EU er udarbejdet på EU-niveau, hvor at der er godkendte aktive stoffer. Pesticiderne er blevet godkendt på et nationalt niveau og danner derfor basis for denne liste. Nogle giftstoffer er blevet forbudte, fordi at de skader både miljøet og menneskene. I tilfælde af neurotoxiske og immunotoxiske stoffer bliver der sat strengere sikkerhedskrav. Hvis stoffer er særlig skadelige for honningbier, vil de blive forbudte. Der er også blevet dannet regler for, hvordan man må sprede pesticider og ikke sprede pesticider. For eksempel må man ikke længere sprøjte med fly over sine marker. Man må ikke bruge pesticider i boligområder, omkring skoler, hospitaler, sportspladser og andre sårbare grupper og offentlige områder. Man skal også holde en grænse fra drikkevand og vandområder, og hvert medlemsland sørger for at overholde disse regler. Og nu til de hormonforstyrrende stoffer. Der er nogle danske kriterier, hvor de lyder på, at de skal være videnskabeligt baseret, og så skal de bygge på den nyeste viden, men også kunne inddrage ny viden, når den forekommer. Og så skal det omfatte både sundhed og miljø, og omfatte alle anvendelsesområder på tværs af lovgivningen. Danmarks forslag. Danmarks forslag er baseret på et projekt om udvikling af videnskabelige kriterier til identifikation af hormonforstyrrende stoffer, som er udarbejdet af Center for Hormonforstyrrende Stoffer. Som dokumentation for ovenstående hormonegenskaber indgår testmetoder, som er vedtaget i OECD. Og OECD det er en organisation for økonomisk samarbejde og udvikling. Og igen til hormonforstyrrende stoffer inden for EU. Før 2011 der var der ingen kriterier for, hvornår et stof anses for at være hormonforstyrrende. Og inden for EU har man udarbejdet en liste over stoffer, der mistænkes for at være hormonforstyrrende, og der er stor forskel på, hvor god dokumentation er for hormonforstyrrende effekter af de forskellige stoffer. For nogle af stofferne der er der ingen tvivl om, at de er hormonforstyrrende. For andre er der måske flere studier, som peger i forskellige retninger. Ingen af de stoffer, der findes på en liste, som EU har givet, må indgå i svanemærket. De skal altså mærkes med svanemærket for at være antaget gode. Da der er flere ubesvarede spørgsmål, når man taler hormonforstyrrende stoffer, er der fra myndighedernes side både derhjemme og internationalt stor fokus på at forsøge at begrænse den udsættelse, vi får som menneske, og samtidig sikre, at der bliver forsket nok i emnet. Og for at det bliver forsket nok, er det opdelt i kategorier. Og første kategori, det er, at stoffer, der er dokumenteret hormonforstyrrende aktivitet i mindst én undersøgelse af en levende organisme. Disse stoffer er altså prioriteret højst til yderligere undersøgelser. Og kategori 2, det er stoffer uden tilstrækkeligt bevis for hormonforstyrrende effekter, men med dokumentation, som tyder på biologisk aktivitet relateret til hormonforstyrrelser. Dermed er der en kategori 3, som er delt op i to, hvor 3A, det er stoffer, hvor der ikke er tegn på hormonforstyrrende egenskaber, eller som ikke kan vurderes på grund af manglende data. Og 3B, det er planen, at listen skal omsættes til en dynamisk arbejdsliste, hvor stoffer kan optages eller udgå af listen efterhånden, som der kommer mere og mere dokumentation
om stoffernes hormonforstyrrende egenskaber. Okay. EU's kemikalielovgivning REACH omfatter blandt andet registrering af kemikalier både for kemiske stoffer og kemiske produkter og kemikalier i artikler. REACH har medført mange nye pligter for virksomhederne, og det er meget enkelt for den enkelte virksomhed at kende de her regler, fordi det kan have store konsekvenser for dem. Brugen af cadmium er underlagt en omfattende regulering både i Danmark og EU, som følge af de alvorlige konsekvenser, som det kan have på os mennesker og i miljøet. I EU er der under REACH-forordning forbud mod anvendelse af forskellige plastmaterialer, blandt andet maling og lak og smykker. Og grænsen ved det går på et indhold på 0,01 i vægtprocenten. REACH indeholder også en midlertidig bestemmelse om, at genanvendelse af PVC skal foregå i en række af de her produkter, f.eks. inden for byggeriet, og det kan være i kabelrør. I EU er cadmium desuden reguleret igennem særlovgivningen for specifikke produkter. Og i Danmark der er det forbudt at importere, sælge eller fremstille produkter, hvor cadmium er anvendt til overfladebehandling som farvepigment eller farvestabilisator. Og grænsen går ved et indhold på 0,0075 vægtprocent i cadmium. Der kommer en ny lov den 1. januar 2017, hvor cadmium ikke længere må anvendes i bærbare batterier og til trådløst værktøj, hvis indholdet det overstiger 0,02%, og det er også for at mindske den her risiko. Yes. Nikkel. Der er også grænser for, hvor meget nikkel der må være i produkter, og reglerne de omfatter en række produkter, som f.eks. smykker, ure, spænder, mobiltelefoner, lynlås osv. Og så er der også nogle grænser for den her nikkelfrigivelse. Og i piercingesmykker, f.eks. som ørestikker, må det ikke frigive mere end 0,2 mikrogram nikkel per kvadratcentimeter per uge, fordi at det kan have de her konsekvenser. Og andre nikkelholdige produkter, som er beregnet til at komme i direkte og langvarig berøring med huden, f.eks. smykker og mobiltelefoner, de må ikke frigive mere end 0,5 mikrogram nikkel per kvadratcentimeter per uge. Forbrugerne de har ikke noget krav på at få nogen dokumentation på, at det her produkt det er testet for nikkel, men de skal altså stole på, at når de køber noget, at det så er omfattet af de her regler. Man bestemmer selv som forbruger, om hvad man vil teste, da man f.eks. kan anvende en nikkeltest. Og ved at der er for meget nikkel i de her produkter, kan det medføre til allergi og eksem. Og den her nikkelallergi, den kan så medføre til livsvarig allergi. Og de her lovgivninger om, hvor meget nikkel der må være i produkterne, gælder både i EU og i Danmark. Ja. Bly. Det er generelt forbudt at importere eller sælge produkter, som indeholder kemiske forbindelser af bly. Og det er forbudt at importere og sælge visse produkter, hvis de indeholder metallisk bly. Og reglerne de omfatter blandt andet glaserede og emaljerede produkter, som glasprodukter og snøremidler. Der er vedtaget nye EU-regler, som betyder, at men per 1. juni 2016, så bliver det forbudt i hele EU at markedsføre forbrugerartikler med over 0,5% bly, hvis artiklen den kan puttes i munden af børn, og det er simpelthen for, at børnene ikke bliver skadet. Kviksølv. Brugen af kviksølv den skal begrænses, fordi det er et meget giftigt tungmetal, som mennesker optager let ved de her kviksølvdampe gennem lungerne og huden, og man kan få symptomer som hoste og åndenød. Og kviksølv det fører let til allergiske eksemer. Der er nogle undtagelser for, at
man gerne må have det her kviksølv, hvis det er ældre end 50 år, for eksempel hvis det er i de her barometer og forskellige andre ting. Reglen for, hvor meget kviksølv der må være i, det er, at kviksølvindholdet det skal være mindre end 0,01% af vægten af det her produkt. Det var så slut på vores screencast. Tusind tak for opmærksomheden.